Zavisne rečenice, sada dva bisetnika med at. To. Ljuti me, što hrčeš. Mig, Ljuti me, što piješ tako puno piva. Det irriterer mig, at du drikker så meget øl. Ljuti me, što dolaziš tako kasno. Det irriterer mig, at du kommer så sent. Vjerujem, da on treba liječnika. Jeg tror, at han har brug for en læge. Vjerujem, da je on bolestan. Jeg tror at han er syg. vjerujem da on sada spava. jeg tror at han sover nu. Nadamo se da će on oženiti našu kćerku. Vi håber at han gifter sig med vores datter. Nadamo se da on ima puno novaca. Vi at han har mange penge. Nadamo se, da je on milijunaš. Vi håber, at han er Čuo sam, da je tvoja žena imala nesreću. Ja hört din kone var med i en Čuo sam, da ona leži u bolnici. Jeg har hørt, at hun ligger på sygehuset. Chusam, da er tvoje auto totalno pokvaren. Jeg har hørt, at din bil er total skadet. Radujeme, da ste došli. Det glæder mig, at du kommer. Radujeme, da ste zainteresirani. Det glæder mig, at du er interesseret. Raduje me da želite kupiti kuću. Det glæder at du vil købe huset. Bojim se da je zadnji autobus već otišao. Jeg er bange for at den sidste bus allerede er Bojim se da moramo uzeti taksi. Jeg er bange for at vi er nødt til at tage en taxa. da nemam Jeg er bange for at jeg ikke har nogen penge med.